Velkommen til april måned i Champagneklubbens Premium Klub. Det handler om Cantin Beaufort i denne her måned, og vi er nede i Côte d'Ivoire, og vi er ude på landet. Og det her, det er jo simpelthen en producent, som er sådan super kultagtig, ikke? Så og laver vin af virkelig, virkelig høj kvalitet, men ofte sådan nogle, ikke? Det er jo bare, der står bare Cantin Beaufort, Brut Champagne. Man tænker, det er nu noget særligt? Ja, det er det faktisk. Det er rimelig meget noget særligt. Den hedder NV20 BDB. NV20 tænker jeg umiddelbart står for, at det er et baseår 20, men det er en non-vintage. BDB står selvfølgelig for Blanc de Blanc, og derfor har han også skrevet nedenunder 100% Pinot Noir. Ved hvad? Ja. Og det er det ikke. Det er altså 100% Chardonnay. Vi er ude i, at det her det er en Blanc de Blanc. Men bagetiketterne, når man er hernede i Côte d'Ivoire ude på landet, ikke? Godt se, hvor skævt sidder etiketten, ikke? Herregud, det var ikke det, de gik mest op i. Heldigvis så er de gået op i det, der er i flasken. Og det er det, jeg skal smage på. Og så er der jo sket det vidunderlige, at jeg er blevet stillet en opgave. Og jeg er ikke helt tryg ved den. Men opgaven går ud på, at jeg har fået at vide, at det her det er Blanc de Blanc. Jeg har fået at vide, at det er producenten af Cantin Beaufort. Jeg har fået at vide, at den er kommet på, den er blevet degorgeret, vil jeg sige. 10. oktober 2024. Den har 3 gram dosage. Den har ligget på små egetræsfade. Og så har jeg fået at vide, at der er noget, der er særligt ved den her champagne. Og jeg må ikke vide, hvad det er, for det skal jeg smage mig frem til. Og jeg synes jo, det er vidunderligt og overhovedet ikke pres at få sådan en lille udfordring her. Så nu må vi se, hvad det er, Cantin Beaufort han har gjort for den her champagne, som er så særligt, som jeg skal prøve at se, om jeg kan smage mig frem til. Og jeg har jo taget altså et glas, skal vi ikke bare sige, i hver side sin ende af skalaen her til at smage den af, fordi der sker jo virkelig det, at glasset har en kæmpe, kæmpe indflydelse på, hvordan vinen opfører sig. Så det der med lige at smage forskel på, hvad det kan i det ene og det andet glas. Det kan jo også noget. God farve på her, var. Meget dyb gylden. I forhold til det en Blanc de Blanc, ikke? Altså vi er ude i det Chardonnay, og vi er ude i det en base 20. Så det er jo ikke fordi det er gammelt, det her. Det er heller ikke fordi det har været ageren særlig længe, vel? Det har været ageren siden oktober 24. Så allerede her, så tænker jeg, der er et eller andet sjovt. Nu tager jeg bare lidt med ind sådan bag kulissen på, hvordan er min proces, når jeg smager på vin. Det kan være, I synes, det er super spændende. Det kan være, I tænker, hold nu kæft og fortæl os nu bare factsene. Sådan bliver det ikke i den her video, så må I vente til næste måned. I den her video, så er I lige I på mit hold, okay? Nå, lad os se en gang her. Altså prøv lige at se den her farve. Som regel, så vil jeg sige, så meget farve her på Chardonnay, det kan komme af 2 ting. Enten kan det komme af ilt, altså oxidation, og det kan være, at han har leget med, han har jo fadlagret den her, så det kan være, at han har leget med ikke at toppe fadene op, det er det, jeg allerede tænker nu. Det kunne være, at han bare har efterladt noget headspace, kalder man det, luft i fadene. Det ved jeg blandt andet, de gør hos Celos, og det gør jo også, at deres vine er virkelig dybt gyldne. Det er den ene ting, det kunne være. Den anden ting, han kunne have fundet på at gøre, som også kunne give farve til vin, det er jo, at han kunne have efterladt drueskallerne nede i mosten. Altså simpelthen givet noget skinkontakt. Så det her i virkeligheden ikke er en hvid champagne, men en orange vin i champagneudgave. Så det er de 2 ting, jeg umiddelbart tænker, der kunne være sket i forhold til at give vinen den her farve. Og nu må vi prøve at se, det kan være, at jeg tager totalt fejl. Det kan være, det er noget helt femte, han har gjort. Men nu prøver jeg lige at dufte og smage, og så ser vi, om det måske kunne være en af de 2 ting. Ja, okay. Godt. Der er smæk på næsen her. Der er helt klart, at der sker noget oxidation her. Der er noget sådan noget brunt æble, altså sådan noget, man har skåret æblet over og lavet det ligge på køkkenbordet. Æbleskrald, nødder, hø, honning.
Jeg har også det her vådt-træ, som typisk er fra fadbrug, og der er ret meget fad på den her champagne. Så har jeg også noget floralt, som er næsten hen og sådan noget påskeliljer, eller altså liljer på en eller anden måde. Og så sådan noget aromatisk citrus, altså hen af noget mandarin eller sådan noget. Ja, okay. Prøv lige et stort glas og se, om der kommer noget andet op her. Der har jeg næsten sådan en fornemmelse af blomsterpollen. Altså sådan støvet, men parfumeret på samme tid. Altså ligesom når man har stukket næsen for langt ned i en mælkebøtte, eller i syrener, eller sådan et eller andet, ikke? Den der følelse af at sådan suge nektar ud af en syren. Samtidig så har jeg også virkelig det der meget vådt træagtige vibe fra fadet. Og så har jeg sådan noget, det dufter lidt af aprikos. Okay. Jeg vil sige blomsterpollen og aprikos, og også det her liljeagtige noget. Det kunne godt tyde på, at der var noget skinkontakt, fordi det er tit sådan, at når man laver orangevin, altså man giver den der, skinkontakt, så får man noget mere aromatik ud af druerne. Chardonnay er generelt sådan en ret neutral druge. Det er en af man kalder det en transparent druesort, og det er en af grundene til, at man synes, den er rigtig god til champagne, fordi sådan klassisk set, så skal champagne jo smage af vinfremstillingsprocessen, altså af autolysenoterne, af lagringen og alt det her. Så hvis man, når jeg nu begynder at få de her meget blomstrede noter, så kunne det godt tyde på, at han havde givet noget skinkontakt. Forhåbentlig, hvis det er det er, så kan jeg også fornemme det i smagen. Så nu prøver vi lige det. Jeg starter lige med at smage på det lille glas her. Jeg tror simpelthen, at det er det. Fordi det, der sker, det er, at den her vin har næsten tannin. Altså, den snærper, den tørrer mig en lille smule ud i munden. Prøv lige et stort glas også. Den er meget smuk, ikke? Prøv lige at se den her farve. Den er jo sådan ravfarvet. Wow. Prøver vi lige heroppe. Ja. Altså, jeg ved det jo ikke, vel? Det kan være, at Nina hun er flink at skrive noget i kommentaren eller et eller andet. Men umiddelbart, så vil jeg tro, at det her det er en vin, som simpelthen har fået noget skinkontakt på druerne. Nu får jeg et papir. Ja, champagnen er speciel, fordi den er lavet på sidste pres, vin de taille. Vin de taille hedder det, halen, hvilket betyder, at vinen får mere skinkontakt. Bum. Gudskelov. Fy ja. Okay, så kom jeg lige lidt på prøve. Fedt. Det er spændende. Altså, det er jo en orange champagne for pokker. Det er ret specielt. Det har jeg ikke prøvet før. Det kan virkelig godt noget. Det får jo lidt mere sådan et naturvinspræg. Og så samtidig så bruger han jo de her fade, som han bruger ret hæftigt. Jeg tror også, det er derfor, at han har de der oxidative noter. Det kommer jo fordi, at fadbrug under alle omstændigheder altid vil give sådan en mikrooxidering af vinen. Det er madvin. Altså seriøst, det her, det er madvin. Giv den altså en over nakken. Den skal have noget gris, noget Iberico-gris for eksempel, kunne være lækkert til den. Den kunne virkelig også godt have det godt med en sauce lavet på sherry, fordi den har sådan nogle lidt sherry-agtige noter. Så det kunne passe rigtig godt. Jeg har sådan en fornemmelse af, at noget med sådan nogle lidt grønne, bitre oliven kunne være godt til den. Hvad hedder sådan en
pasta puttanesca. Hvis man nu var sådan vegetarisk og synes, at det kunne da være lækkert at drikke sådan en helt high-class, high-end champagne til sin pasta, så kunne man også det. Men kapers og oliven, og jeg tror faktisk også, den kunne tage noget tomat, ville slet ikke være så dårligt til det her. Vild vin. Altså vild vin. Smæk på den. Op i de store glas. Okay? Ja, fint nok, men ikke? Det var mest mere for sjov. Vi ved det godt, ikke? Overflade på. Op i rødvinsglassen med den. Også give den lidt temperatur. Jeg tror, jeg har den med 9 grader. Jeg kunne godt tænke mig, at den kom op med på en 11-12 grader eller sådan noget. Det vil ikke være noget problem, fordi der er rigtig meget smæk på. Synes, den har det godt nu. Den har masser af ekstrakt, den her vin. Altså, det er jo også tydeligt at bare se på den. Og det betyder, ekstrakt betyder lagringspotentiale. Så hvis du synes, det er sjovt med de her lidt mere sherryagtige, nødagtige, tertiære noter, så kan du sagtens lade den her ligge. Altså, man kan i hvert fald godt lægge 5 år uden problemer. Så ja, spændende. I bliver næsten nødt til at melde ind, hvad I synes om det her. Altså, det kan I ikke give en melding på Instagram eller på mail eller et eller andet, fordi jeg synes virkelig, det her det er særligt. Glæder mig til at høre, hvad I synes.